Hvad så, nabo? Står du bare der og stener? Tja, jeg føler mig sådan lidt overkørt i øjeblikket. Hvad med dig, nabo? Du er da vist flyvende, hva'? Og ser skarp ud. Tak skal du have. Jamen, jeg har skam også lige fået den helt store forårsrengøring derovre. Og oven i det, en toptjekket imprægnering, der ikke bare holder mig ren og lækker i lang tid, men også renser luften for forurening. Forurening? Yes, baby. I samarbejde med Solan. Solen? Yeah, det er super cool, du. Der sker simpelthen det, at når solens stråler rammer min smækre, imprægnerede krop, bliver den grimme og farlige forurening lavet om til den fineste, rene luft. Lige der, hvor mine mennesker opholder sig. Der bliver også dannet noget uskadeligt salt, som oven i købet er godt for planterne. Wow. Ja, ikke? Og ved du hvad? Jeg er stensikker på, at når dine mennesker lurer det her, så bliver det også din tur. High five, nabo!